Og der gik starten, og de sprang fint af. Nummer 4 Lex lægger sig lidt frem sammen med 7 Lange. Udefra kommer nummer 12 Bacchus også gerne vil lidt nede i banen mellem heste nummer 5 Zero Tolerance. Indvendig nummer 2 Armid. Men de skal lige finde deres positioner, og det ser ud til at 7 Lange skal føre dem an sammen med 5 Zero Tolerance. Udvendig har vi 12 Bacchus. Der sidder nummer 9 Specific Hill derefter, indvendig for den nummer 2 Armid. Ude i banen nummer 8 Reina, lidt længere nede 4 Lex. 6 Her Birthday. 3 Ionopsis og 1 Mr. Tiger den sidste. Men 5 Zero Tolerance og 7 Lange. Stadigvæk de 2 første med 12 Bacchus derefter. 8 Reina ude i banen, indvendig for den 9 Specific Hill. Så følger nummer 2 Armid, den er selskab af 4 Lex. 1 Mr. Tiger, 6 Her Birthday og 3 Ionopsis. Men 5 Zero Tolerance forbi Dyrehavsbakken i føring. Nærmest nummer 7 Lange sammen med 12 Bacchus, ikke de store forskydninger. 9 Specific Hill, 8 Reina derefter. Lille spring ned til 2 Armid. Så er der også et hul ned til nummer 4 Lex. 1 Mr. Tiger derefter sammen med 3 Ionopsis. Og så er der mange længder ned til nummer 6 Her Birthday. Men det er nummer 12 Bacchus, der nu er gået frem sammen med 7 Lange. 5 Zero Tolerance ser ud til at miste pusten. 8 Reina godt med som tredje bag den nummer 9 Specific Hill. 2 Armid forbedrer sig også, og så er der luft ned til de sidste. Men det er 7 Lange og 12 Bacchus, der har åbnet op med en 2-3 længder til forfølgerne her rundt svinget, hvor de kommer ind på ligebanen. Og det er nummer 7 Lange ind i banen, 12 Bacchus udvendig. 8 Reina prøver at optage forfølgelsen sammen med 9 Specific Hill. Det er 7 Lange, det er 12 Bacchus, det er 8 Reina, der er godt gående ude i banen. Også nummer 9 Specific Hill er ved at få fart på, men det er 8 Reina, der flyver i øjeblikket. 8 Reina er gået frem for Mark Stott, og den ser ud til at have alt under kontrol her. 8 Reina, 9 Specific Hill slutter godt af, men det er 8 Reina. 8 Reina vinder sikkert, gør det foran 9 Specific Hill. Tredjepladsen til 12 Bacchus.